Jeg har 1 milliard streams på Spotify. Så 1 milliard stream, det er mig, Lukas og Mø, der har det i Danmark. Jeg er en af de største musikere herhjemme i Danmark. DJ's, de bliver ikke anerkendt. Der er ingen af os, der har den her kendis-faktor. Min far og jeg, vi har haft en konflikt, fordi vi ikke snakker sammen i 1½-2 år. Jeg kan ikke huske, hvor lang tid det er. Vi kommer op og skændes en rigtig stor diskussion en dag. Jeg valgte at følge min musikalske drøm, i stedet for at overtage maskinhallen, som der var planen. Han kunne ikke passe to job på en gang, jo. Det kan man ikke. Ikke hvis man skal virkelig passe det. Så det bliver faktisk næsten en af de første gange, jeg sådan kommer til at snakke med ham. Og det har også altid været hans drøm, jo, at jeg skulle overtage min fars virksomhed, lige siden siden jeg blev født. Det var faktisk derfor, jeg kom til verden. Det er fordi min far, han ville have en dreng, og så derfor er jeg så kommet til verden. Jeg har været salgschef i min fars virksomhed, der solgte landbrugsmaskiner. Men så mødte jeg kl. 7, sad inde på mit kontor, og hvis der var nogen, der gerne ville købe en maskine, så solgte jeg min maskine. 3½ år sad jeg her, konstant, hver dag. Det var bare ikke den passion, jeg egentlig havde. Man vil jo bare gerne gøre sin far stolt, men med den mængde succes, min far har haft med hans forretning, så det er svært at gøre ham stolt. Han er bare den gamle skole, altså. Man må ikke give for meget af sig selv. Ros, det er noget. Det er et ord, der ikke helt eksisterer i hans ordbog. Den røde løber, det er altid et sjovt stykke tæppe. Jeg plejer altid at gå forbi, for der er ingen af fotograferne, der ved, hvem jeg er. Ved du ikke, hvem jeg er, så er det bare nemmere at bare gå forbi. Og så kan dem, der har ikke lige fattet, så kan de få lidt dårlig skyldfølelse, så det er lidt sjovere. Altså dig og Martin Jensen, eller? Ja, det er dig, der hedder Martin. Er det Martin? Ej, Martin. Det. Jamen, er det ikke egentlig federe, at jeg ikke ved, hvem du er? Er det sådan lidt ærgerligt, når jeg headliner showet? En milliard. Altså, jeg lever drømmen. Jeg spiller i hele verden, og jeg spiller min musik bliver spillet i hele verden. Rigtig mange kan synge med på stort set alle mine sange. Men jeg har altid haft en drøm om at spille som DJ. Jamen, det var jo nok dengang, hvor jeg blev 15, hvor jeg startede min mobildiskotek, at jeg ville skulle være det her DJ. Det var fandme fedt, altså. Jeg tror, der er altid din far et forbillede for dig, ligegyldigt hvem du er. Du vil da altid gerne gøre din far stolt. Det er jo sådan en helt anden verden, end hvad han kommer fra. Han er vant til, at man står op, går ud og sælger et produkt, går ind igen. Altså, hvordan kan jeg stå op og gå ud og så fest og så tjene penge på det? Altså. Som jeg har sagt, altså, hvis det er sådan, at man interesserer sig for noget andet, så er det jo det, og så skal vi via derfra. Ja. Ja. Vi bor nok i Jylland. Hvad siger det? Fanden er svært at imponere. Ja, det er nok sådan noget, ja. Ja, ja, der er ikke andet vi at sige sådan det. Vi lader os ikke sådan rive med. Nej, det. Vi bliver nede på jorden. Ja. Ja. Man skal sgu meget komme hjem med for dig. Jamen, jeg synes jo, det gik, som jeg fuldstændig har forventet. Han snakker om det, han gerne vil snakke om, og det, han ikke vil snakke om, det nævner han ikke en pjek om. Altså, der er jo ikke noget at gøre ved det. Manden er, som manden han er. Han er ikke et følsomt menneske, og det er der mange mennesker, der ikke er. Og så er der nogen, der er overfølsomme, og ja. Altså, vi har bare aldrig været den der overfølsomme familie der.